Hovedet tilbage. Så går jeg lige til rundt. Så godt lidt. Det var godt med tilbage. Au, au. Så godt lidt. Så prøver jeg at miste lidt. Så godt lidt. Så går Ja. Hvor kan jeg blive rystet på hovedet mere? så går det. Og nu er det og de. Og så går jeg kun de. Ved du hvad? Den ser top sig lige på hovedet med dig. Og så går vi i ring. Hey! Numsen tilbage. Numsen frem. Og numsen tilbage. Og så ryster vi lidt. Ja, så boogie og så har vi frem. Og så går vi i ring. Hey! Hey! Og så tænker jeg, at kan du sige noget? Hey! Så tager vi. Ja, vi har så også andre ting end numsen. Så tager vi højre ben frem, højre ben tilbage, højre ben frem, og så ryster vi